Først logger vi ind. Vi bruger admin. Og password er CoinPass. Indtaster dagens beholdning i kassen. 5.000. Kom. Så starter vi kassen. Og den starter som udgangspunkt ved kontantsalg. Vi går ind og finder en vare ved at trykke søg. Vi søger varen. Ændrer 10 styks. Tilføjer varen til listen. Søger en ny vare. Tilføjer vi. Den vil vi så gerne give lidt rabat på. Så vi går ned og trykker på rabat. Og så siger vi, at vi gerne give 100 kroner i rabat. Trykker på OK. Og nu viser den i rabatkolonnen her, at vi har givet 100 kroner i rabat. Kunden ønsker ikke flere varer, så vi trykker afslut salg. Og her står den default til kreditkort og dankort, men kunden vil gerne betale kontant. Så kunden har 810 kroner i kontanter. Det vil sige, at de skal have 3,66 kroner tilbage. Så trykker vi OK, og systemet udskriver nu en bon. Afslutter salget. Den står nu igen som kontantsalg og klar til næste ordre. Den næste kunde, der kommer ind, er et kontosalg. Vi klikker på knappen kontosalg og finder vores kunde. Derefter finder vi de varer, som kunden gerne vil have. Og jeg siger søg. Og de skal have 10 af dem. Tilføjer. Og så skal de bruge 10 af dem. Jeg trykker tilføj. Så finder vi ud af, at de skulle faktisk kun have 5 af de mailer klar heroppe. Så vi klikker på den linje og retter varelinjen. Indtaster 5 i stedet for. Og nu er salget færdigt, og når vi trykker afslut salg her, vil systemet automatisk udskrive en faktura og sætter det hele tilbage til kontantsalg, så vi er klar til næste kunde. Det var første lille demo på, hvordan man bruger CoinPass. Vi afslutter og afslutter kassen, og efter optællingen så har vi 10.000 i kassen, og der er så en difference. Det der var også et tænkt tal, men det viser bare, hvad vi så har af difference, hvis tingene ikke passer. Tryk OK, og så kan vi vælge, at vi vil danne filer til overførsel til C5 og udskrive en samlet bon, så vi kan se dagens salg, så vi kan dobbelttjekke alle salg. Den filer, og vi er færdige.